Cirkushund. Det er fortsat søndag den 3. juni 2018, og stedet er også fortsat Moldau Speedway Arena. Det er 3. division, vi nu skal i gang med, den sidste, og skal jeg være ærlig, så har det også været rimelig hårdt at redigere de her 6 film. Men det er jo præmissen, når man har sagt af at køre ud og filmer 3 forskellige matcher, så må man jo også følge det op med at lave tilsvarende de 3 film, der kom ud af det. Og det bliver hermed gjort, når den her er færdig. Om et øjeblik, så starter heat nummer 1. Og de her unge mennesker, det er jo dem, der er fremtidens speedway-byggesten. Der er forskellige talenter imellem, som vi på den ene eller den anden måde kommer til at høre mere om. Og det forudsætter naturligvis, at I, kære forældre, fortsat giver jeres børn lov til at køre speedway. Både forudsat af jeres børn, og naturligvis ikke at forglemme jer selv, fortsat synes og føler, at I har lyst. Men jeg kan kun sige, at det er, der er absolut nogle af jeres børn, der virkelig er nogle små talenter. Og der er for mig ikke den fjerneste tvivl om, at de kan føre det rigtig vidt, forudsat naturligvis, at de bliver ved med at have lyst, og at I stadigvæk har lyst til at bakke dem op. Men her startede heat nummer 1. Der har vi i rød Malle Thomsen. Vi har i blå Hjalte Hollænder, i hvid Magnus Hansen, og i gul Majs Laursen. Og det er i gul Majs Laursen, der har indtaget førstepladsen. Han kommer faktisk her, og han fyrer raketten af, så det virkelig vil noget. Han har næsten en halv banelængde foran de 3 kollegaer i feltet, og det er klar. Det stiller naturligvis nogle store krav til Majs Laursens køreegenskaber, men det gør det for så vidt også til de 3 andre kører i sådan et heat. Fordi at han er jo virkelig en af de skarpe knive, og da er det bestemt ikke sjovt at være i heat sammen med en, der kører som død og salte kridte. Men det gør Majs altså. Og det gør selvfølgelig også, at han her kører i mål som sikker vinder af heat nummer 1. Og på anden pladsen Hjalte Hollænder, tredje plads Merle Thomsen, og i hvid Magnus Hansen. Så har vi heat nummer 2. Der har vi i rød Max Pejhede. Vi har i blå Jakob Møldrup Axelsen. Vi har i hvid Benjamin Vinge. Og vi har i gul Markus Kæse. Og der er det i gul Markus Kæse, der har lagt sig i front. Og så ligger i blå Jakob Møldrup Axelsen på anden pladsen. Og på tredje pladsen, der ligger i hvid Benjamin Vinge. Og i rød Max Pejhede ligger på fjerde pladsen. Men det er Markus Kæse, der har lagt sig i front. Han skal dog ikke føle sig alt for sikker i det blå. Jakob Møldrup Axelsen bestemt forsøger på at komme i kontakt. Men indtil videre ser det ud til, at det er Markus, der har den største hastighed, og derfor bliver det sikkert også ham, der om et øjeblik kører over mål, som sikkert vinder af heat nummer 2. Det er jo lige nøjagtigt det, der skete. Og så kom Jakob som sagt ind på anden pladsen, og Benjamin på tredje, og Max på fjerde. I heat nummer 3, der har vi i rød Nora Hansen. Vi har i blå Malik Sørensen, i hvid Malte Solberg, og i gul Elias Jamil. Og der er det i hvid Malte Solberg, der har indtaget førstepladsen, og så ligger i gul Elias Jamil på andenpladsen, og Nora Hansen i rød på tredjepladsen. Jeg er bestemt ikke sikker på, at det passer Nora Hansen at ligge der.
Han er jo også en lille raket. Det er helt utroligt, hvad den lille gut, han kan præstere altså. Men han må bestemt bide det sure æble her. Der har han godt nok mødt nogle modstandere, der kan det samme som ham, nemlig køre stærk. Jeg tror bestemt ikke, det er noget, der passer ham. Men man kan jo altså som sagt møde sin overmand. Her kører de ind på sidste omgang, og det er stadigvæk Malte Solvær, der ligger på en sikker førsteplads. Det vil sige, han skal bestemt ikke føle sig for sikker. For gul, Elias, han truer noget så grusomt bagfra. Og prøv lige at se her. Det var godt nok tæt på, men jeg tror, det blev Malte, der valgt hit nummer 3. Og så kom Elias ind på anden pladsen, og Nora Hansen på tredje pladsen, og Malik Sørensen i blå på fjerde pladsen. Hit nummer 4, der har vi i rød Christian Bundgaard. Vi har i blå Oscar Jensen, i hvid Niklas Søndergaard Andersen, og i gul Marius Bratsberg. Og der er det i hvid Niklas Søndergaard Axelsen, der har indtaget førstepladsen, men han er skarpt forfulgt af i rød Christian Bundgaard. Og det er sådan en placering, der kan resultere i næsten hvad som helst. Men indtil videre, der ser det ud til, at det er hvid Niklas, der hører her. Men Christian Bundgaard i rød, han ligger fartruende nær. Og så kommer på tredje og fjerde pladsen Oscar Jensen og Marius Bratsberg. Men det blev en sikker hissejr til Niklas Søndergaard Axelsen her, og en anden plads til Christian Bundgaard, tredje plads Oscar Jensen og fjerde plads Marius Bratsberg. Og så har vi hit nummer 5. Der har vi rød Malte Thomsen. Vi har i blå Jakob Møldrup Axelsen, i hvid Malte Solberg og i gul Marius Bratsberg. Og der er det igen i hvid Malte Solberg, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger på andenpladsen i blå Jakob Møldrup Axelsen. Og tredjepladsen Malte Thomsen. Og så kommer i gul Marius Bratsberg på fjerdepladsen. Men det er stadigvæk Malte Solberg i hvid, der ligger på en sikker førsteplads. Og Jakob Møldrup Axelsen i blå ligger på en anden plads. Og her kører kørende ud på sidste omgang, og det er stadigvæk Malte Solberg, der ligger til at vinde heat nummer 5. Andenpladsen, den går til Jakob Møldrup Axelsen, hvis ikke der sker nogle ændringer, vel at mærke. Men det bliver her Malte Solberg, der kører i mål som sikker vinder. Anden plads blå Jakob Møldrup, og rød Malte Thomsen på tredje pladsen, og i gul Marius Bratsberg på fjerde pladsen. Og det bliver den stilling, der var gældende, for så vidt angår heat nummer 5. I heat nummer 6, der har vi i rød Max Pejhede. Vi har i blå Hjalte Hollænder, og vi har i hvid Niklas Søndergaard Axelsen, og i gul Elias Jamil. Og der er der lige her og lige nu en vældig svigtkamp imellem gul og rød. Det var dog ikke ret lang tid i det, Elias Jamil, han lige fyrede lidt op under kedlene, og så smuttede han helsen videre. Og så ligger i rød Max Pejhede, og i hvid Niklas Søndergaard Axelsen, og kæmper om henholdsvis 2. og 3. pladsen. Men Elias Jamil, han er kørt. Og han kan godt nok blive lidt af en nød at knække, i det jeg tvivler på, at der er nogen af de tre kollegaer i feltet, der kan indhente ham. Men det er jo en af den slags heat, der stiller nogle krav rent fototeknisk, fordi igen står jeg her. Jeg vil jo gerne vise dem alle fire lige meget, men jeg bliver også nødt til at vælge. Skal jeg holde mit kamera på de tre, eller skal jeg holde mit kamera på Elias? Han kører jo ligesom en raket, og har jo næsten en halv banelængde forspring
Og det blev her en sikker hitsejr til gul, Elias Jamil. Anden plads, Niklas Søndergaard Axen. Tredje plads, Max Pejhede. Og fjerde plads, Hjalte Hollænder. I hit nummer 7, der har vi rød Nora Hansen. Der har vi i blå Oscar Jensen, i hvid Magnus Hansen og i gul Markus Kæse. Og der er Nora Hansen, der har lagt sig i front. Og han er godt nok ikke ret stor. Og han sidder jo der på den der lille PV'er, som om han ikke har lavet andet hele sit liv. Det er en utrolig, utrolig kørestil, den unge mand har. Og han er fuldkommen upåvirket, altså. Det er ikke sådan, så han er slet ikke altså mærket af, at han har det der talent, at han kan køre stærk. Han er en rigtig, rigtig sød og rar lille dreng. Og han er jo over for Brogstad, og der er en af de store 500cc-kører, Tobias Thomsen, og så Nora Hansen her. De har et særligt venskabeligt forhold. Og det blev en sikker hissejr til Nora Hansen her i rød, og anden plads til Markus Kæse, tredje plads til Magnus Hansen, og fjerde plads til Oscar Jensen. I heat nummer 8, der har vi i rød Christian Bundgaard. Vi har i blå Malik Sørensen, i hvid Benjamin Wenge og i gul Majs Laursen. Og der er det Majs Laursen, der igen har indtaget førstepladsen. Og så ligger i rød Christian Bundgaard på andenpladsen, mens Benjamin Wenge og Malik Sørensen deler tredje og fjerdepladsen. Men Majs Laursen, han har placeret sig her på førstepladsen, og den tror jeg ikke, han flytter sig fra, med mindre man virkelig kan sætte ham under trussel. Det er så spørgsmålet, om der er nogle af de tre kollegaer i feltet her, der er i stand til det. Men indtil videre, der ser det ud til, at Majs Laursen, han har et fint, fint forspring. Og det kan naturligvis blive lidt af en opgave, at ændre noget på den placering, han har. Og så kørt de ud på sidste omgang, og det bliver så her om et øjeblik, Majs Laursen, der vinder en sikker heatsejr. Andenpladsen, den går til Christian Bundgaard, tredjepladsen Benjamin Wenge, og fjerdepladsen Malik Sørensen. Og det var så afslutningen på heat nummer 8. I heat nummer 9, der har vi rød Malte Thomsen. Vi har i blå Malik Sørensen, i hvid Niklas Søndergaard Andersen, og i gul Markus Kæse. Og der er det i hvid Niklas Søndergaard Andersen, der til synlagene har indtaget førstepladsen. Men, han skal ikke føle sig for sikker, fordi gul Markus Kæse, han ligger lige bagved. Og det kunne jo godt resultere i, at det bliver en tvekamp imellem de to, om den der forjættede førsteplads, der giver 3 point. Men indtil videre ser det ud til at være hvid Niklas, der har indtaget førstepladsen, og så ligger i gul Markus Kæse lige bagved, mens Malte Thomsen ligger på tredjepladsen, og Malik Sørensen i blå på fjerdepladsen. Men det er stadigvæk Markus eller Niklas Søndergaard Axelsen, der har førstepladsen. Og her hvor kørende går ud på sidste omgang, er det stadigvæk således, at det efter al sandsynlighed bliver Niklas Søndergaard Axelsen, der kører i mål som sikker vinder af heat nummer 9. Det skete her, så kom der en anden plads til Markus Kæse, tredje plads Malte Thomsen og blå Malik Sørensen på fjerdepladsen. I heat nummer 10, der har vi i rød Max Pejhede. Vi har i blå Oscar Jensen, i hvid Malte Solberg og i gul Majs Laursen. Og der ser det ud til, at der bliver en tvekamp imellem Majs Laursen og Malte Solberg. Men indtil videre er det i gul Majs Laursen, der har trukket det længste strå og har skubbet i hvid Malte Solberg ned på andenpladsen. Og så ligger Max Pejhede på tredjepladsen og Oscar Jensen i blå på fjerdepladsen. Men Majs Laursen i gul, han har både slået et fint hul og ser ud til at øge afstanden til Malte Solberg betragteligt. Og det betyder efter al sandsynlighed, at det bliver en sikker førsteplads til
Marius Laursen. Det er så sidste omgang af heat nummer 10. Og det er stadigvæk Marius Laursen, der ligger til en sikker førsteplads. Og med Malte Solberg på andenpladsen, Max Pejhede på tredjepladsen og Oscar Jensen i blå på fjerdepladsen. Og det gik lige nøjagtigt sådan. Og så skal vi lige have de to sidste over mål. Og det skete her. I heat nummer 11, der har vi i rød Noah Hansen, i blå Hjalte Hollænder, i hvid Benjamin Winge og i gul Marius Brasberg. Og der er det igen i rød Noah Hansen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Hjalte Hollænder på andenpladsen, Benjamin Winge i hvid på tredjepladsen og Marius Brasberg, eller Berg, i gul på fjerdepladsen. Men Noah Hansen, han er smuttet og har indtaget førstepladsen. Og den tvivler jeg meget på, at han giver slip på, med mindre naturligvis, at han skulle være så uheldig at styrte. Men jeg må sige til Nords ros, han har en fantastisk kørestil, når man tænker på, at han kun er 5 år. Det er helt utroligt, altså. Så fantastisk, den unge mand, han har fået fat i det at gøre på sådan en bevæger. Og det blev en sikker hissejr her i rød til Noah Hansen. Anden plads Hjalte Hollænder, tredje plads Benjamin Winge og fjerde plads Marius Brasberg. I heat nummer 12, der har vi i rød Christian Bundgaard. Vi har i blå Jakob Møldrup Axelsen, i hvid Magnus Jensen og i gul Elias Jamil. Og der er det i gul Elias Jamil, der har indtaget førstepladsen. Og så kommer i rød Christian Bundgaard på andenpladsen, i blå Jakob Møldrup Axelsen på tredjepladsen og i hvid Magnus Jensen på fjerdepladsen. Og det er stadigvæk Elias Jamil, der har i Robert førstepladsen og i rød Christian Bundgaard på andenpladsen. Og så ligger i blå Jakob Møldrup Axelsen på tredjepladsen og Magnus Jensen på fjerdepladsen. Og det blev en sikker heatsejr i heat nummer 12 til Elias Jamil. Og så skal vi lige have i hvid Magnus Jensen i mål. Det kom han her. I heat nummer 13, der har vi i rød Max Pejhede. Vi har i blå Malik Sørensen, i hvid Magnus Hansen og i gul Marius Brasberg. Og lige nu, der er det Max Pejhede, der har indtaget førstepladsen. Men det ser ud som om, at i hvid Magnus Hansen, han vil op og blande sig. Han ligger fartruende nær. Og han er bestemt også en af de der små dværger spidtvægkører. Og se så en flot overhaling, han laver her, hvor han så bringer sig selv op på førstepladsen og skubber derved i rød Max Pejhede ned på andenpladsen. Og nu er det så lige pludselig Magnus Hansen, der ligger her i hvid på førstepladsen. Og så kommer i gul, også måske op og vil blande sig, nemlig Malik Sørensen, Marius Brasberg. Men det er stadigvæk i hvid Magnus Hansen, der ligger på en sikker førsteplads, og så ligger i rød Max Pejhede på andenpladsen, og Malik Sørensen i blå på tredjepladsen, og i gul Marius Brasberg på fjerdepladsen. Det var den stilling, der var gældende, da kørende kørte over mål. Det var altså en sikker hissejr til Magnus Hansen i hvid. I heat nummer 14, der har vi i rød Malte Thomsen. Vi har i blå Oscar Jensen, i hvid Benjamin Winge og i gul Elias Jamil. Og der er det i gul Elias Jamil, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Oscar Jensen på andenpladsen
og i hvid Benjamin Winge på tredjepladsen og Malle Thomsen i rød på fjerdepladsen. Det vil sige, at hun ligger i øjeblikket, der ligger hun på tredjepladsen. Men hun er under kraftig angreb fra i hvid Benjamin Winge. Og de ligger faktisk her næsten side om side. Og stadigvæk så er Malle Thomsen altså alene der på, om jeg så må sige, altså en fight imellem to kollegaer. Men det blev en sikker hilsejr til Elias Jamil, og en anden plads til Oscar Jensen, og en tredje plads til Benjamin Winge, og fjerde plads Malle Thomsen. I heat nummer 15, der har vi igen Nora Hansen, og vi har Jakob Møldrup Axelsen, og vi har i hvid Niklas Søndergaard Andersen, og i gul Majs Laursen. Og der sker der jo det, at to stærke kører, nemlig Majs Laursen og i rød Nora Hansen, de møder hinanden, og så sker der jo det, at der er en af dem, der kører lidt stærkere end den anden. Og som man kan se her, der er godt nok en væsentlig forskel i størrelse på de to unge speedwaykører. Men indtil videre, der er det altså i gul Majs Laursen, der er trukket det længste strå. Og det betyder naturligvis, at Nora Hansen, han ligger på en anden plads. Men jeg er ikke helt sikker på, at det er noget, der passer Nora at ligge der. Der er ingen tvivl om, og det er, at han gør alt, hvad der er ham muligt for, og se, om han kan overliste mig sammen. Men er det tydelige på, Niklas Søndergaard på tredjepladsen, og Jakob Møldrup Axelsen på fjerdepladsen. I heat nummer 16, der også er det sidste, der har vi i rød Christian Bundgaard. Vi har i blå Hjalte Hollænder, i hvid Malte Solberg, og i gul Markus Kæse. Og der er det Malte Solberg i gul, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger han kører i hvid hjelm, og i gul Markus Kæse, han kører han ligger her på andenpladsen. Han kører som sagt i gul. Og tredjepladsen, det er Hjalte Hollænder i blå, og i rød Christian Bundgaard på fjerdepladsen. Men Malte Solberg i hvid, han er på førstepladsen her. Og nu kører kørende ind på sidste omgang. Og så skal de lige køre rundt om banen her, og så er det slut på 3. division. Og det bliver en sikker heatsejr til Malte Solberg, når han nu kører over målstregen her, og så en anden plads til gul Markus Kæse, tredje plads Hjalte Hollænder og fjerde plads Christian Bundgaard. Og det vil sige, at så har vi faktisk været igennem de næsten 100 heats, som vi havde med hjem, da vi kørte hjem ned fra Moldau Speedway Arena søndag den 3. juni. I dag er det blevet en torsdag, og jeg beklager virkelig, men ja, det er altså virkelig, virkelig en tidskrævende proces at lave de her film. Og samtidig så vi jo til Metal Speedway League i går aftes, også nede på Moldau Speedway Arena imellem Holsted Tigers og rivalerne fra Langerup. Men det er en anden historie. Jeg vil gerne sige alle sammen tak, fordi I ser jo vores film. Og så vil jeg også gerne sige rigtig, rigtig mange tak. Det har været utrolig hyggeligt, både at møde jeres dejlige børn, men så sandelig også jer, som de dejlige forældre I er. Og jeg kan kun på det kraftigste sige til jer, det er, der er virkelig nogle af jeres børn, der har et kæmpe talent. Og jeg er helt sikker på, at hvis de får lov til at udvikle det, så kunne det godt udvikles til at blive sådan nogle bitte små speedway-fyrtårn, som vi kan komme til at se og høre mere til i årene fremover. Det er noget, I afgør. Kan I alle sammen have det rigtig godt, og pas godt på jer selv. Mange hilsner fra Bente, Martine og Torkel Brunsberg i Skjern. Kan I have det godt? Hej hej!